Okay, så virker det. Hvis nogen har samme problem, så kan jeg lige vise, hvordan jeg gjorde. Goddammit, jeg kan ikke snakke. Før du går ind i spillet, altså jeg mener, før du går ind i det gemte spil. Og det skal være før, for ellers virker det ikke. Det gør det i hvert fald ikke med mig. Så går du ind i Options, og ind i Video, Advanced, og så vælger du den her på Full. HDR. High Dynamic Range. Og så burde det virke. Se, der er skygger. Okay, fedt nok. Hop in and I'll lower you down to the beach. Yeah. Er der nogen der? Nej, de er døde. Androids, den kommer vi til at se mange af. Good, here we go. Ah, jeg kan ikke køre. Og det er også lige meget. Så skal vi bare derned. Det går aldrig godt, det her. Kom så, ned. Ja, jeg vil gerne ned nu. Kom nu. Oh god. Ah! Kom væk! Skyd dem! Jeg er jo redderen af denne jord. Oh, hvad sker der for? Sådan, så er jeg væk. Ah! Oh god. Scheisse. Så nej, gå væk. Gå nu væk med dig, mand. Hvad? What? Jesus Christ. Det var ret vildt egentlig. Nå, nu kører vi. Bam. Zap. Ja, det her er i hvert fald ikke det bedste racespil i verden. Men så er det godt, at det heller ikke er lavet til, at man skal køre race. Sådan. Nå, hvad sker der her? Nej, den skulle jeg ikke komme forbi, men jeg kan se, der er noget her. Så lad os lige tjekke det ud. Shotgun her, ja. Mange ting. Arrgh, crush everything. Because I feel like it. Haha. Okay, lad os komme videre. Ja, lad os komme videre. Ad. Der er Antline blod på min bil. Klamt. Hatsiu! I see the light again. Once more I see the light. Oh god. Jeg skulle ikke tage at styre mig med alt det jeg siger. Det er godt nok mærkeligt. Oh, jeg tror ikke det er min. Skal vi den vej? Haha. Jeg tror også jeg skal. Den vej? Nej, jeg ved ikke. Jeg skal prøve den. Nej, det skal jeg ikke. Jeg skal ned her. Woohoo! Oh god. Og der har vi flere Antlions. Det er sådan en ting, der skal komme op væk. Godt nok. Men så er der så også combines her. Eller hvad? Ikke? Oh god. Nå, de holder sig væk fra den her, det er også rigtigt. Se, de kan ikke lide. Okay, lad os lige se, om der er noget spændt. Nå. This is interesting. Oh god! Huh. Tilfældigvis falder ned lige der, hvor jeg kom ind. Gå væk! Ved du hvad, du kan? Sådan. Gå væk. Thank you. Oh god. This. Hop ikke, hop ikke, hop ikke. Ja, sådan. Skal det her, sådan. Så tror jeg godt, jeg kan smutte op af. Hvordan kommer jeg lige op her? Kan jeg vist ikke finde en anden vej op.
Eller en eller whatever. En gennem vinduet? Nej, det er for smalt. Nå, nu kan jeg komme igennem her. Typisk. Hvad fanden er det, der siger sådan? Oh god, mamma! Nu har jeg fået mit svar. Tak for det. Hvis der er flere der... Nej. Hvis der er flere der, så kan jeg godt dø. Oh god! Er du død nu? Det tror jeg. Godt, lad os gå derop igen. Og jeg skal have nogle flere håndgange her. Lad os gå derop igen. Hvad er det? Ups, det var ikke det, vil jeg. Godt. Stop. Og lad os gå denne vej. Ups. Ej, come on. Det er ikke fair. Lad os hoppe denne vej. Sådan. Og hop. Det er det, vi egentlig gerne har. Og jeg har... Hvad er det? Så det går ikke så meget. Haha, jeg er døde taber. Men der er jeg fuld af. Jeg synes, jeg er virkelig god til at spare på skud. Det er helt utroligt. Lad os komme videre. Ikke fordi jeg er helt er sikker på, hvor hen vejen er. Så jeg skal... Okay, jeg går ud fra den her vej. Sådan der. Oh god, too much speed. Oh, it hurts. Okay, lad os komme afsted. Nej, gå væk. Gå væk! Tak for det. Okay, jeg følger bare den her vej. Væk. Her må der være kompagnes, det er jeg sikker på. Ikke. Spøjst. Kan næsten ikke se noget her. Så kom bare en til herop. Ja, der er en der. Det her, det bliver sjovt. Okay, det er ikke sjovt alligevel! Bare væk med dig, mand. God! Jeg troede ikke, at jeg havde noget sjovt ved at gøre sådan der. Stress. Er der noget her? Hoi. Kapow! Okay, hvad er der her? Interessant. Så de sidder og kigger på den rebel camp, vi har derovre. Jeg går ud fra, at jeg skal derovre. Over vandet, oh my god, det kommer til at tage lang tid at komme derovre. Kan jeg smadre den der? Ja, det gør sådan godt. Ikke fordi jeg vil ud den vej, men... Bare sådan... Sjov. Så lad os komme op. Svag til bilen. Så kan jeg slukke for den, men det vil være lidt dumt. Okay, lad os komme afsted. Au. Brems. Lad os køre frem. Oh god. Run! Arh, hvad laver jeg? Learn to køre. Okay. Lad os hoppe. Drøn. Hej med dig. Nå, nu bliver der også skudt. Hey. Dø nu bare, okay? What? No use for me now.
You have never been any use for me, so yeah. Okay, lad os smadre den. Der var ikke noget, jeg kunne bruge. Lad os tage den der. Japan. Ikke noget, jeg kunne bruge. Håndgranat over hele. Lad os gå videre. Hvorfor kan jeg ikke få lov til at køre på en ordentlig sted? Måske ikke køre på sand. Ups. Ups. jeg håber ikke det her ender. Nå, vi er godt med. Okay. Lad os lige lade for bare sjov. Oh, rebels! Gordon Freeman! Ja, det er mig. Hurry, get in the basement. We're expecting gunships at any moment. Colonel Cubbage will be glad to see you made it. Ja, det er nok meget rigtigt. Ikke fordi vi ved, hvem det er, men... Det er nok meget rigtigt. No time to be wandering around. The combine's closing in. Okay. Jeg venter lidt. Okay. Jeg følger med dig. Ja, der står min bil, altså. Den må vi lige gå udenom. Hvis du kan finde ud af det. Og hvad... Killer. This steerable rocket launcher is our best bet for taking down a gunship. Ah, hello. I'll be right with you. Now, where was I? Ah, yes. Using the laser guide, you can steer your rocket past the gunship's defenses and prevent it from shooting down your rocket. This will only anger it at first, but if you can survive long enough to make several direct hits, you'll be rewarded with a prize worthy of any mantelpiece. Now, who's going to be the lucky one to carry it into combat? My. Oh, yes. Gordon Freeman. I couldn't have asked for a finer volunteer. Colonel Odessa Cubbage at your service. Oh, my creepy. Gunship! Damn. Let me just send a warning to Lighthouse Point, and then I'll come right up and lend a hand. Go on. Teach that gunship a lesson it will never forget. Okay, take care now. Og Tino stillet. Godt dem ikke. Så. Så kan det bare mig ikke. Styrte sig ikke blive ramt af skud. Au. Fuck, dø! Okay, oh, jeg kan ikke være skud. Ja, åh. Oh. Nej, den var. Arh, hvorfor kan jeg ikke løbe? Oh god, det er sygt. Det var lidt mere vildt, end jeg havde regnet med, hvor han har vi nogle missiler. Ind her. Noget herinde? Nej. Ovenpå. Der er herovre. Sådan! Hui! Oh my god. Fedt. Where could fear to threat? Okay. Lad os gå ned til ham, og se hvad han har at sige til sagen. Well, that's that. I gather you've disposed of that gunship, Dr. Freeman. Your reputation, sir, is well deserved. I shall have someone open the gate for you immediately, so that you can drive on. I understand that Dr. Vance is in great need. Use extreme caution when approaching the bridge. Radio silence from that outpost leads me to believe it has come under Combine control. Still, you're clearly the right man for the job. You'll make it through if anyone can. Farewell. And please tell Dr. Vance that Colonel Cubbage regrets not having been able to rescue him in person. Okay. Whatever. The Freeman must now hurry on. The Eli Vance is held in distress most dire. Oh, is there reason okay. for delay? Okay. If you say so. Der. Jeg kan lige se, om jeg har skudt hæv herovre. Kan jeg mere? Nej, det kan jeg ikke. Nej, det kan jeg ikke. Så er det også lige meget, så kører jeg bare. Hvilken vej er det her? Nå, det er den der vej. Ja, den der vej egentlig.
Hvorfor er jeg så nysgerrig? Nej, der er ikke noget her. Lad os bare køre afsted. Jeg har ikke mere sgu her. Han ser træt ud. Sådan, lad mig gå ud. Det gør jeg. Det vil jeg gerne ud. Tak for det. Okay. Ja, okay, jeg skal den der vej. Der er ikke andre vej. Godt. Lad os se. Ja, jeg kan stadig kun køre en vej. Loading. Hvorfor synes jeg, det er så interessant? Oh god, nu skete der noget på skyggerne. Hey, se, du er død. Okay, vent, stop, stans. Go back. Jeg kan ikke sige, hvad det der ligner. Ad. Og jeg tror også, jeg går på en anden side. Jeg er gået for at vække først, men det er ikke så dybt. Og nu skyder de også alt muligt. Au. Jeg går nu bare væk, okay? Jeg er ikke klar til det. Hvad er det, de siger? Ej, gå væk! Oh god! Nej, jeg kan ikke bevæge mig! Hvor er han? Der er han. Sig mig vel. Gå væk! Bare væk, hvad er jeres problem, mand? Jeg tror virkelig, du kan ramme mig derfra. Blød du. Nå, der er granat, hvis du ikke passer på. Så døde du bare. Oh my god! Mange skud skal du lige have, mand? Nu gider jeg altså ikke se på dig mere deroppe. Du kan altså ikke ramme på den måde, okay? Du skal gøre sådan der. Hoi! Fedt, mand. Okay. Nå, jeg skal bedre. Lad os se. Den her vej. Op. Run, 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 run. Jeg skal køre bilen derovre. Det ved jeg, jeg skal. Ui. Men mindre jeg kan nå den herfra selvfølgelig, men det tror jeg ikke. Lad os bare prøve. Der. Åh, jeg skal løbe på den anden side. Lad os burst. Nej, jeg kan ikke gå. Tito stille, mand. Klammer sig det hele, tror jeg. Godt. Tid til at gøre noget sygt. Ah! Au. Det kunne jeg godt have ventet. Eller forudset, eller hvad det var. Come on! Ind i den! Kom væk! Op, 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 op. Haha, taber. Okay, skal jeg ikke sagt. Okay, bare glem hvad jeg sagde. Ja, tror jeg flytter. Her kan de ikke komme op. Det er for højt. Op. Sådan. Jeg synes det er sjovt at den starter før man er ude og kommer op i. Men okay.
Ah, lag. Wow. Gå nu bare væk. Så her er jeres problemer. Sådan. Sådan skal gøres. Spar lige et skud. Run, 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 goddammit, au! Op, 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 op. Puh her. Oh, hvor er han der? Sådan, så kan jeg godt få med det. Gud fra, at den skal over på den anden side her. Sådan. Ja, det er nok meget rigtigt, tror jeg. Woohoo! Åh, prøv lige at vente. Broen der. Oh, nej! Oh, oh. Miau. No, scheisse! Okay, lad os lige prøve noget her. Jeg tror bare, jeg tager den her, der ligger lige der. Lige der. Jeg tror ikke, jeg skal bruge sådan en ting mere end, hvad så? Sådan der. Lad os bare lægge den der. Oh my god. Okay, lad os komme ned. Så jeg bruger den der. Oh god. You can try and kill me, but you shall never kill me! No! You shall all die now. Where did you all go? Are you hiding from me? No, you're just dead. Okay. What camera? Oh, do this. Okay. Smart them here. Tak for det. Lad os... Nej, jeg kan lige skubbe på den. Jeg ved ikke, hvad det gør, men... Ah! Okay. Lad os køre. Bim, bim, bim. Åh, oh, scheisse. Okay, kom så, kom så. Her er sted. Hey, hoi. Farvel. Woohoo! Total James Bond mode. Didi, didi, didi. Oh god! Ah, goddammit. Er der nogen sted her? Er der nogen der? Ah, goddammit. Så dør du, når jeg skyder på dig, ikke også? Hvad er det, du ikke forstår? Sådan! Jeg skal bare lige fjerne den her. Det
det her, alt det her fra vejen. Ah, der er også der. Gå væk! Nå! Det er, jeg elsker, den her gravity gun. Det er bare, man kan bare holde altså sindssygt. Nå! Gå væk med jer. Tak. Ja, okay, det er godt nok. Nej, ja, det synes jeg ikke. Nu er jeg glad. Men det kan jeg ikke rykke med, desværre. Bum. Okay, lad os køre. Åh, hvad er det her? Hvor er det irriterende, den der? Kan ikke bruge noget. Kan jeg simpelthen heller ikke bruge noget. Der er ikke mere. Kedeligt. Man kunne også bare gå til højre her, men det ville nok ikke være så godt til højre. Så ville jeg nok dø, og det ville være trist. Svarm af. Og så skal vi se på lyset endnu en gang. Det er helt utroligt. Hvorfor skal de altid... Hvad sker der for deres loading og sådan noget i deres spil? Det er helt utroligt. De skal altid load på den måde. Men alligevel så er det fedt på en eller anden mærkelig måde. Oh god, no way! Gå væk! Jeg kan ikke huske, hvad de gør, men de er bare nede til alle. Jeg vil ikke have dem på min bil. Jeg mener, de stopper min bil eller sådan noget. Oh god! Gå væk med jer! Ja, de jammer min bil, du skal tage det. Gå væk! Lad gå væk med dig, mand! Godt, lad os se, hvad der er rundt omkring her. Nej, ikke den. Lad os bare bruge den her. Nå, der var ikke noget. Jeg kunne bruge. Eller ikke noget at bruge. Okay, hvad er det der? Et eller andet mærkeligt rødt lys. Oh god, nu lagger det. Okay, jeg tror det er tid til at stoppe nu, fordi den bliver ved med at lagge. Og det vil sige, at der ikke er mere plads på min chase. Så jeg vil sige tak, fordi I så den her video her. Eller flere, disse flere videoer. For det er jo egentlig mere end en, jeg har filmet på det her stykke tid. Og så, ja, så ses vi bare næste gang. Hvornår det end bliver. Når jeg kunne forhåbentligvis en gang her i ferien igen. Så ja, tak fordi I så de her stykke videoer. Jeg er glad, og så ses vi næste gang.